Hej og velkommen tilbage her til Yes Chef. I dag skal jeg vise jer en af de her helt fantastiske frugter fra Japan, som går for at være en af de fineste frugter i verden. Det her det er det, man kalder en muskmelon. Den bliver selvfølgelig produceret i Japan, og vi får den hjem hver eneste tirsdag. Den udarter sig helt specielt med at have sådan en ekstremt sød og meget, meget blødt og lækkert frugtkød, som gør, at den har sådan en helt speciel bid, men uden at blive sådan kvalmende. Måden man laver de her på er, at de er totalt kontrolleret med fugtighed og varme og lys og alting, så det er sådan en større videnskab, og det er derfor de her er sådan en lille smule kostbare. Normale meloner har jo ikke det her mønster her, det har de her muskmeloner, det har faktisk rigtig mange meloner i Japan. Det får de ved, at man laver de her meloner i drivhusene, og så vokser indersiden faktisk af melonen meget hurtigere, end ydersiden kan følge med, og laver den små sprækker. Og det gør så, at den laver det her net udenom, som er karakteristisk for de her japanske meloner. Jo tættere nettet er, jo dyrere vil de her meloner være simpelthen på auktioner. De karakteristiske er med, at man typisk, når man laver de her meloner, så laver man kun 1 melon per plante. Og cirka 2 til 3 uger før, at frugten er fuldstændig udviklet, der stopper man med at vande, sådan så at man koncentrerer sukkerstofferne i selve melonen ved, at den begynder simpelthen at suge for blade og alt sådan nogle ting. Og så ender man op med det her helt fantastiske resultat. Men kig ind på yeschef.dk, der kan I se en lille historie om, hvordan de her meloner bliver lavet og hvordan det ledes, og I kan også se prisen, som er en lille smule dyr. Det er noget, man bruger i Japan til at give til bryllupper, hvis man er syg, og man bare gerne vil give til en rigtig flot gave, så bruger man sådan en her. Men kig ind på yeschef.dk.